Vi står her sammen med klubbens nye formand, David Bay. Må jeg starte med at sige stort tillykke med posten? Tak skal du have. Må jeg have lov at spørge dig? Nu var du ikke ligefrem rift om posten. Hvad var dine forventninger, da du kom til mødet i dag? Jamen, mine forventninger til mødet var, at vi var mødt talrigt op, sådan at vi kunne, sådan at der rent faktisk var rift om posten, i forhold til at det er jo en post, der ligger stort ansvar på mig, og at der skal gøres noget i klubben, som Lasse måske ikke har set, at vi skal gøre, og så vil jeg så komme med mine inputs derfra. Fantastisk. Hvordan har du det sådan egentlig med at have fået posten? Jeg er spændt over de opgaver, der ligger for dagen. Ja. Og vi har allerede et møde med B1913 her på mandag. Fantastisk. Så det går jo sindssygt hurtigt. Ej, men det er fantastisk at høre. Det er det helt sikkert. Også godt at høre, at du har noget engagement. Ja. Må vi have lov at høre lidt, hvad er dine visioner for klubben her fremad? Jamen, visioner er selvfølgelig, at vi får flere spillere til. Vi får mere gejst i holdet. Vi sørger for, at spillerne de har de bedste træningsvilkår, og sådan at alle snakker med alle. Og så derved bare skaber en god atmosfære. Det bliver en fantastisk sæson. Velkommen til posten, og held og lykke fremadrettet. Tak skal du have.